Hej og velkommen til endnu en af Brians unboxings. Og som med alle unboxings er de jo bedst gjort her ved sengekanten. Hvis du forstår hvad jeg mener. Blink, blink. Jeg skal gå til blink. Denne her gang der har jeg fået fat i sådan en svine der hedder en Sony Xperia S Arc S. Og se her, jeg har slet ikke åbnet den. Der. Sealed. Signed, sealed, delivered. I'm yours. Godt. Og det her jeg skal fortælle dig i dag, det er faktisk slet ikke en unboxing, det er et trick, fordi jeg skal ikke unboxe den her nemlig. Jeg skal fortælle dig om en lille trick, du kan gøre, hvis du ligesom følger lidt med i mobilbranchen og på mærkerne og på duberne og ved, hvad du kan gøre og sådan noget. Hvis du i forvejen har et abonnement hos en mobiloperatør, og det har du typisk, hvis du har en mobiltelefon, så gå ind og undersøg, hvis du tjener nogle penge, hvad koster abonnement nummer 2? Og hvis det er sådan, at den her telekæde gerne vil sælge dig det vil alle normalt gerne, så vil de måske også smide en billig telefon oven i røven på dig. Og nu skal jeg fortælle dig, hvad jeg har fået den her telefon til. Det kommer her lige om lidt. 1 krone. Så er der selvfølgelig et lille abonnement, der følger med, men jeg kan fortælle så meget som, vi kommer ikke over 1000 kroner. Og den her Xperia Arc S Schweinhund Bandit koster 2400 kontant. Det billigste sted, du kan få den nu i DK. Så nu vil jeg se, hvor mange penge over 1000 kroner jeg kan tjene på den her ved at sætte den til salg i den blå avis. Uåbnet. Ingen unboxings overhovedet. Desværre. Jeg vil godt snyde lidt. Men så må vi se, hvad jeg kan tjene på det. Det er bare sådan en lille trick, hvis nu du ligesom er lidt ind i tingene, og lidt vågen, lidt quick, kan du måske tjene penge på den måde, hvis du følger med i mobilbranchen i hvert fald. Hej.